Vi siger en professional sosu-medarbejder i uniform, hvilken skaber troværdighed. Det er en ethos. Det er varme smil og den fysiske kontakt mellem medarbejderne og borgere vækker følelser og empati. Det er en pathos. Farverne her er varme og naturlige. Der er brugt grøn og blå, som symboliserer tryghed og håb og ro. Det kan vi også sige hvide farver. Det også symboliserer uskyld eller renhed i deres relation. Sosu-fag er et fag, man kan være stolt af. Her vi kan godt læse, vi er stolt af vores fag. Det viser sådan, det er en påstand. Omsorgskrav, faglighed. Det er en bilæg. Det krav viden, faglighed og menneskelighed. Fokus her i reklame er på et menneskeligt møde, men med centralt placeret her to ansigter og hænder, der viser kontakt og nærvær. Budskab her i reklame er faglig stolthed, professionel identitet i sosu-fag, fordi sosu-fag de giver en budskab også. Sosu-fag er ikke bare et job, det er en fag med stolthed, faglighed og stor betydning for vores fremtid i vores samfunds fremtid. Målgruppe her i reklame er i alle, der overvejer en uddannelse samt med offentlighed og skrab respekt om fag. Afsender her er Sosu Syd og Sønderborg Kommune. Fordi Sønderborg Kommune har ny sosu-digital uddannelse i deres kommune. Hvad kan jeg lave sådan lidt anderledes her på reklame er, når vi tænker over sosu-arbejdere eller sosu-medarbejdere eller sosu-job, det er altid om kvinder, der er første ansigt, vi siger. Jeg kunne godt skifte det til, jeg kunne godt have en mandlig medarbejder her, der viser sosu-fag eller sosu-uddannelse også til mænd, der har empati og følelser. Det kan godt vise